Birgit også få ordet. Og jeg vil lige starte med at sige, kære Birgit, nu er penge jo i gang. Det er således, at den store renovering, den er cirka halvvejs. Og det er selvfølgelig på sin plads at holde et rejsegilde, også selvom det her ikke er et nybyggeri, hvor vi har rejst nogle uger, og så en tagkonstruktion, og så er der rejsegilde. Men vi holder et rejsegilde her i halvvejs. Det er, som der er blevet sagt, et meget stort byggeri. Der er tale om 57 boligblokke, 57 tage, 57 indgangsfacader, 114 gavle, 171 indgangspartier. Og jeg ved simpelthen ikke, hvor mange vinduer, og hvor mange mursten, og hvor mange skærmtegl, der er blevet leveret her. Det er en meget, meget stor mængde, og alle i byggebranchen glæder sig jo over store projekter. Men jeg vil gerne benytte denne her lejlighed til at sætte fokus et lidt andet sted. Jeg vil nemlig gøre opmærksom på, at det kan godt være, at det er et stort byggeri, men det her, det er hjælp for 5.000 mennesker. Det er 1.700 små og store familier, som bor i Vaflegård, og det er den fysiske ramme om deres hverdagsliv. Og det er vigtigt at være opmærksom på det. Og når man så bliver invaderet af en byggeplads, så sker der selvfølgelig ting og sager. Og det gør det ligegyldigt, om man bor i et parcelhus, eller man bor i en etagelejlighed. Når det så også man skal bo der samtidig med det i en byggeplads, så giver det selvfølgelig problemer. Jeg vil gøre opmærksom på, at vi har i forberedelsen af det her projekt, sammen med Per Olsen, formand Per Olsen, alle de aktive beboere ved Boliggården, har vi gjort os meget, meget stor umage med at forberede projektet så godt som overhovedet muligt. Efterfølgende, da vi så fik Ene Mærker Petersen, som jo bestemt var første ønske fra vores side som entreprenør her, byggeriet kom i gang, så har vi sammen med Ene Mærker Petersen også arbejdet på at minimere generne. Men vi ved, at der har været gener, og der vil være gener, men jeg kan forsikre alle tilstedeværende for, at vi i fællesskab arbejder på at minimere den mest muligt. Nu er det jo på mange måder et privilegie at være arkitekt. Måske ikke på grund af det høje honorar, men af andre grunde. Det er nemlig en helt, kan jeg godt fortælle, at det er en helt særlig oplevelse, det at lave et projekt, og så efterfølgende komme ud på en byggeplads, og så se det langsomt blive realiseret. Noget er godt, noget er ikke så godt, og så videre. Det er klart, når jeg har gået rundt heroppe på byggepladsen, så det man får mest indtryk af, og det man sådan først tænker på, det er selvfølgelig facaderne, hvordan bliver det løst, og hvordan bliver udrummet og så videre. Men jeg vil godt gøre opmærksom på, at den største oplevelse, jeg har fået heroppe, den største positive oplevelse, det har drejet sig om noget helt andet. Det har drejet sig om lejlighederne. Jeg var oppe en eller anden gang i det tidlige efterår, sammen med et byggeudvalg, som skulle i gang med at lave en tilsvarende renovering i øvrigt inden for kommunen her. Og vi så selvfølgelig på facaderne, vi diskuterede facaderne og alt det der, og vi diskuterede også byggepladsen og byggepladsens problemer. Men så var det så heldigt, at Brie, som bor hernede i syd, hun havde åbnet sit hjem for os. Vi fik lov til at komme ind i Ries lejlighed. Og så går man ind i Ries lejlighed, og jeg kan sige, at det er en nordvendt gavlejlighed. Så kommer man ind fra enden af gangen. Det er jo en stor lejlighed, og der er heldigvis mange store lejligheder. Så kommer jeg så ind i Ries stue, og lige pludselig kan jeg se, at den stue har ændret fuldstændig karakter. Der er meget mere dagslys, og så er der via den franske altan, der er placeret i gavlen, et fantastisk udsigt op igennem det grønne her oppe i Vaflegården. Noget af det, der karakteriserer Vaflegård. Så kigger jeg så her ind til højre, og der ved alle Vaflegård-beboere, at der i forbindelse med stuen, eller ved siden af stuen, der er der et stort værelse. De fleste bruger det nok som et soveværelse. Men i Ries tilfælde, Ries families tilfælde, der var det sådan, at det var et arbejdsværelse. Og det var helt tydeligt, at her bor der altså en meget, meget aktiv familie. Og så jeg hen på vinduesfacaden der, og så den der meget, meget brede vindueskarm, hun havde fået. Og den var befolket, jeg havde lært sagt overbefolket af orkideer. Det var et meget, meget fint indtryk og et meget fint rum, der var kommet af det. På vej ud af lejligheden, så skævede jeg selvfølgelig også ind i køkkenet, og det køkken havde også fuldstændig ændret karakter med de brede vindueskarme, med de franske døre osv. Og det sidste, jeg kiggede på, inden jeg tog fat i yderdøren, det var en i badeværelset, og kunne også se
Her var der et badeværelse, som var renoveret. Det var ikke en eller en luksusrenovering, hvor alt var renoveret. Der var nyt og gammelt, men det gik i virkeligheden meget, meget fint sammen. Og så tog jeg så i yderdøren ud til trapperummet. Den yderdør, den er jo også ny. Den er lydtæt, den er brandsikker, den er indbrudssikker. Og så gik jeg ned ad trappen og var egentlig ganske godt til måde, fordi med de forholdsvis enkle indgreb i lejligheden havde det skabt et hjem, der var væsentligt bedre end udgangspunktet. Og det er for så vidt vældig tilfredsstillende at være arkitekt på den præmis. Og jeg ved da godt, der er unge arkitekter, som gerne vil stille nogle badekar op ude på Amager, komme nogle tropiske fisk ned i den, og så kalde det de blå planet, og synes, at det her det er den bedste arkitektopgave, man kan drømme om. Og det må de gerne drømme om. Men for mit vedkommende og mit medarbejderes vedkommende, så vil jeg sige, at det er arbejdet med de fysiske rammer omkring familiernes hjem. Det er absolut i top. Det er den største udfordring, vi kan få. Så vil jeg slutte med at sige tak til alle dem, vi har samarbejdet med. Først og fremmest tak til Per og alle de aktive beboere heroppe. Det har været en kæmpe fornøjelse og udfordring og enormt givende på alle ledere. Tak til Boliggården. Her hos direktør Per, der bliver sat en tårnhøj kvalitetsstandard for, hvordan en bygherre skal agere. Professionelt og ordentligt hele vejen igennem. Også tak til mine medrådgivere fra Trier og Niers og GBL. Og så en stor tak til Enemærker Petersen. Det her er nu den tredje store renovering, jeg laver med Enemærker Petersen, og det er givende hver eneste gang. Og så til slut, tak til alle arbejdsfolkene, som går ude på pladsen og forsøger at omsætte vores projekt til et konkret byggeri til gode hjem for dem, der bor i Vapnegård. Og så er det jo en rejsekilde, og altså rejsekilder, der holder man altså, der råber man lidt op, man råber nogle hurra, og jeg synes, vi skal råbe et trefoldigt hurra for Vapnegårds renovering og for Vapnegårds fremtid. Vapnegård længe leve!